Har de beef? Har de alle mulige ting og sådan noget? Følelsen. En skør en, jeg hørte, ikke? Ja. Det var Olli og Branko. Så vil Wagyu on the spot, det er Jakob Josholm. Ja, Shabab, som vi kan se i helt nye scener. TV på et helt andet plan. Vi er ude ved Bella Arena. I kan høre musikken bagved. Det er Red Bull Soundclash. Sivas mod Lavin, I ved det, Shababs. Og som vi kan se, vi har fået det hele covid-setup. Vi har det røde sofa herover. Vi er på det røde hold i dag, lige så på stream, der var med der. Den blå sofa til Lamsfans, det her i hvert fald. Det her, det bliver sådan en lille rød løberagtigt. Vi fanger nogle creators, der lige siger, hvordan der vil ledes, hvad der kommer til at ske, hvad deres predictions. Og så ja, vi kommer til at snakke med folk stille og roligt. Så det bliver sindssygt, Shabab, så tune in. Vi faster i dag. Jeg er lidt det der tøj i munden. Jeg er lidt sulten. Og jeg kan også forestille, at Jakob Jørgensen laver med i baggrunden og sådan noget, så bliver det spændende. Kom. Ja tak. Nomsen er der her. Kom, bror, sæt dig ned. Velkommen til. Tak for det, bror. Tak for det. Vi har jo prøvet det her før. Holder den lige ved munden og sådan noget, og vi er her, bror. Hvad siger vi? Hold, altså det første, jeg har lyst til at sige, det er, hvad er det, der foregår her? Det er lidt den der movie-agtigt, ja. Holy shit! Ja. Fuck, det er sindssygt, det her. Bro, da jeg pullede op til, inden alt det der skete. Skilter du ud, ikke? Ja. Men jeg ved det der, det er det der UFC Fight Night. Hvilken side og sådan noget. Jeg synes fandme, også fordi jeg føler, at man har ikke kunne forstå, hvilke kamera skal jeg kigge i. Du gør dine ting, bror. Bare kig på den der. Jeg er sådan der, du ved, man har ikke vidst så meget om det, sådan egentlig. Så jeg føler, man kommer meget mere nysgerrig ind i det. Ja. Og hvad er det, der kommer til at ske i dag? Men jeg er fandme spændt. Du ved, DJ'en spiller også musik lige nu, ikke? Ja. Vi troede, at vi begyndte sådan, han er gæsten. Vi hørte Arte-musik, troede Arte var gæsten og alt muligt. Ja. Så vi ved, der er overraskelse. Hvem tror du, der er gæster? Hvad er en rigtig Sivas-gæst? Forstår du, hvad jeg mener? Må jeg komme med et take her? Ja. Hans Philip. Vi hørte på Hans Philip, men vi ved ikke, om det er ham. Jeg ved ikke, om det var DJ'en, der spillede det, eller om det var andet. Jeg siger bare, de har en kæmpe stor sang. De har Stein Bakker. Ja. Den er også bare lidt for oplagt, du. Er den ikke det, du? Er den for oplagt? Jeg tror det er den oplagte, der bliver taget med. Jeg føler bare, at når man lægger features, kan man godt lige lægge en lille snigeren. Forstår du, hvad jeg mener? Men hvem skulle det være? Jeg ved det ikke, men bare jeg forstår faktisk ikke, hvad du mener. Altså en snigerscene, der hvor man ikke forventer. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, men jeg tror, det er det der, man skal have crowdet med. Ja. Så og Sivas største sang er bare Stein Bakker, hvor han er feature. Ja. Jeg tror, det bliver ham. Hvem vil du gerne se lave en Red Bull Soundclash? Hvem vil du tænke, okay, det her ikke? Den er lidt controversial, men den vil sælge ud, ligesom den her. Controversial, men den vil sælge ud. En skør en, jeg hørte, ikke? Ja. Det var Olli og Branko. Den vil væk. Tak for det, ja. Vi har Mr. Streamer of the Year, alle mulige of the Year herovre. Jeg tager lige ham her, ikke? Ja, mikrofonen lidt tæt på, fordi der er lidt lyd i baggrunden. Ja. Men vi er jo sammen med Couple of the Year hele lortet, altså vi er helt i gang. Hvilken sang tror vi får folk rigtig i gang i dag? Nu på Lamsiden, hvad tænker I Lamsmæssigt? Jeg må sige, altså hvis vi er i del af i forhold til Lams og Sivas, så tror jeg, at hvis han spiller, Sivas spiller noget som noget knokter hårdt eller sådan. Ja, selvfølgelig. Okay, hårdt med chili. Du lyver. Må jeg lige få den her? Hvad hedder det? Okay. Men hvad hedder det? Jeg tænker 100%. Nej, men det der, må jeg lige sige noget? Jeg vil gerne sige noget i den her video. Respekt for det der. Ja. Du er god til det der med, bare snak videre. Kan du følge mig? Så jeg skal nok tage den for dig, bror. Hvad laver hun-agtigt? Ja. Jeg skal han bliver også rød i hovedet. Men jeg må lige svare. Vibes, I ser rigtig godt ud begge to, og så alt det der. Jeg har stadig sådan en lille quiz-segment, ikke? Ja. Altså jeg er nødt til at sige noget. Ja. Det vil være rigtig kedeligt med mig. Tror du det? Fordi jeg er så dårlig til at nævne sangen. Så jeg tror, det er faktisk rigtigt. Ja, det er faktisk rigtigt. Skal vi hente lige Jon? Ja, hente Jon, ja. Vi laver en lille udskiftning, fuldt det der nummer 11 til. Hvordan har vi det, bror? Lang tid siden? Du ser varm ud i dag, uden rev. I Red Bull tror jeg lidt rav, men vi er her. Jeg har ikke fået en. Sælger ham bare med det samme. Ja, du sælger ham faktisk lidt her. Jeg har bare ikke hentet den. Jeg har ude at rejse. Sådan noget der. Hvor er det der? Der mester op, ikke? Ja, mester oppe. Mester ude og besøge fodboldspillere og sådan noget. Meget sådan noget. Vi var i gang med segment. Sofie lavede en lille udskift. Vi skal se, hvem der kan nævne flest lamsange. Og man har 30 sekunder. Men du siger for eksempel, han siger, at jeg kan nævne 2. Så siger du, at jeg kan nævne 3. Og så og så den, der laver lege, skal jeg se, om du kan lægge mest. Så hvor mange lamsange kan I nævne? Skal jeg bare lægge ud? Ja. Jeg lægger bare ud med 5. Det er jo vanvittigt. Altså, er det 30 sekunder? Ja, 30 sekunder. Så siger jeg 7. Så siger jeg 8. Og nu skal man nævne en hver 30 sekund her. Jeg siger 9. Bare nævne 10. Du sidder med trøjen på. Ved du hvad, så siger jeg 10. Okay,
Og hvad holder du ham out, eller? Jeg har meget lyst til også at sige 11, bare for at være ham, ikke? Men det er også meget alfa-ting, der skal man Nej, jeg vil gerne sige, at nævne 10 så. 10? Okay. Jeg siger leje. Nøjen, mit hjerte banker lige nu. Så 3, 2, 1, nu. Find på. Ben i hver lejr. Skyld. 2 ved søerne. Græsset grønner. Ja. 100%. Ja. Plus 45. Ja. Du har 3 tilbage, bro. 3 tilbage, bro. Nok problemer ringer senere, eller hvad Ja. hedder den? Ja, rigtig. Du har 2 tilbage, bro. 2 tilbage. Nævn 2 gange. Senere, som forleden. Ja. Stolt, gå den. Nej, det er en anden sang, bro. 5 sekunder. 5 sekunder, bro. Nej! Man går hen. Det hvorfor er det altid, når man mangler en, man går i panik. Vi kan ikke lidt flere quizzes, eller hvad tænker Ja, lad os finde en til. Okay. Du får den første, Rasmus. Den mest streamede Siva-sang. 4 valgmuligheder. We, Derudad, Lika og Steinbacher. Og vi snakker Spotify streams her. Det er we. Og det er rigtigt! Ja, tak. 1-0 til Rasmus. Sivas vandt en pris tilbage til 2014 for hans markante indflydelse på det danske sprog. Hvad hed prisen? Æresprisen, P3-prisen, Musikakademiprisen eller Polka Werner-prisen? Mange priser. Det er ikke P3-prisen, for det er sådan... Der er den, der siger mig æresprisen. Er det, du siger, Jeg bror? siger æresprisen. Desværre forkert. Polka Werner-prisen Fuck, elsker. nice. Den var også tilbage i 2014, men hey. Sivas var jo med i P4L. Hvad står P4L for? Står det for Parter for Life? Perker for Life? Og det er også Musikperker. Det er meget det der Kanye og Jay-Z-sang nævnt sådan. Og så Præsident for Life. Jeg ved det ikke, kan jeg fortælle. Ja. Det der er no way, han sætter mig op. Det vil være rigtig sygt. Så jeg bliver nødt til at gå efter en af de 2 andre. Parter for Life. Hvorfor er det, der siger mig noget? Jeg føler lidt, at han nogle gange synger lidt om sådan præsident. Ja, lidt det der familie før parter-agtigt et eller andet. Ja, men det er også sådan, ja, det er rigtigt. Ved du hvad, jeg går præsident. Præsident for Life. Roman, du reddede dig selv for at blive cancelled. Det var Perker for Life. Du vidste ret godt selv. Du vidste det godt. Så har vi Mr. Triple Eller. Luke. Hvordan har du det, elsket? Ja, vi holder den på den her i dag. Vi har jo prøvet det her før. Det har vi. TV-tid. Hvad siger vi, elsket? Er vi klar til i dag? Jeg glæder mig til i dag. Det er rigtigt. Ved du hvorfor? Så vi Wagyu on the spot. Det er Jakob Joshold. Han er in the flesh. Det er på det faste. Ja, så han er... Vi får fuld service af Jakob i dag. Hvad får vi? Det er flamberet kobekød Ja. i Japan. Åh, for helvede. Det sprøjter den Wagyu der. Wagyuen sprøjter på mig. Jeg har fuldt det der sorbet-treatment på det. Det er faktisk første gang, nogen smager kubekød, faktisk. Er det det der? Ej, det dufter. Jeg har ikke spist siden i går i nat, faktisk. Jeg sov tidligt i dag. Okay, Så jeg er helt flækket. Så Shabazz, vi har den, Jakob Jørgensholds Wagyu. Ja. Bismillah. Allahu Akbar. Tak for Nej, bismillah. udgennem med face. Lad os gøre det. Det smelter jo i munden. Jo, du er sindssygt. Ja, jeg skal hen til. Ja. Run it up! Det smelter i munden. Bare kameramand får skud til Lukke. Kameramand får... Bro, det er det bedste nogensinde. Men bro, det er brutalt det her. Bro, det smelter i munden. Different. Bro! Ja, Shabazz, vi skulle lige hurtigt spise. De er genopladet lige. Der er ikke nogen Red Bulls, I ved det. Jeg er på min anden Red Bull. Jeg er helt over at flyve lige nu. Og vi har 2 spændende gæster med. Kom. Vi snakkede før jo Søndergaard Sofies Couple of the Year. Men måske er det her det nye Couple of the Year? Den er lidt sjov. Altså, der er jo nogen, der shipper jer mange forskellige ting og sådan noget. Hvordan er det at være rundt omkring det? Altså overvejer man, ved du hvad, burde man bare komme sammen og sådan noget? Vi holder i hvert fald meget af hinanden, bror. Jeg er virkelig glad for Rafi Jaltin her. Ja. Eller klip det her, hvis du vil. Au! Ej, okay, nu vil jeg godt lige sige noget. Ja. Der er sindssygt mange, der shipper os. Det er der. Det kan vi ikke komme udenom. Ja, shipper, som man nu siger, når man er 20 år eller Ej, 14 år. stop nu. Okay, men vi har det også sindssygt sjovt, når det er, at vi for eksempel ikke sidder foran et kamera. Altså sådan, er det ikke rigtigt? Ja, det er fucking sjovt. Ja, Skud. mega skud. Så du har aldrig prøvet fuglefrø? Ja, selvfølgelig putter du den i munden. Ja, hvad skal man gøre? Også godt kigge. Se eksperten, Vil du gøre det, skal jeg gøre det? Du gør det, bror. Okay. Så du tager den mellem dine sådan ligesom fortænder. Ja. Og så tager du den ud. Den her west side. Er der noget inde i? Der er et solsikkefrø i. Eller fuglefrø. Er det ikke det, man siger? Ja. Ja, så er det jo så meningen, den skal komme ud i munden, og ikke bare...
Ja, jeg siger ikke noget. Det er jo sådan en lille en. Vildt. Men så har jeg faktisk ikke flere spørgsmål til jer. Tusind tak for en god energi. Ja, selv tak. Og hvis I gerne vil have te, så tag te med. Hvis I ikke vil have te, så... Okay, men tak fordi Så er du der måtte mere være til. med. Det var en fornøjelse. Skud TV. Ja. Sig det. Like, subscribe. Til hvad? Til hvad? TV. TV? Det står på mikrofonen. Okay. Så sig det. Sig like og subscribe Nå, til TV. like, subscribe til TV. Boom, der har vi den. Ja, Shababs, det var sjovt med Anna og Håb. De var med de kærester, men hey, de er stadig. Men vi har fået fat i 2 gutter her, som er meget i gang lige nu. Lige FIFA-turneringen, det der og sådan noget. Der har vi dem. From Jojo og Lukas. Kom, Shababs. Ja. Hvordan har vi det, bror? Hvordan har vi det? Lamsoldet i dag, ja? Vi har glædet os til i dag. Ja. Meget. Vi skal holde den her dag, Shababs. Men jeg vil lige sige, jeg havde også overvejet Sivas. Men har du lagt mærke til, hvem der har Sivas på i dag? Har du lagt mærke til? Bror, det er kun indvandrere. Jeg siger det som det er. Ærligt. Og jeg kan ikke blive cancelled. Det er bare sådan, der. Ja. Jeg synes, det kan være griner med jer. Især når vi blev quizzet rigtig meget sidste gang. Så har jeg en lille quiz med til jer, ikke? I skal se, hvem der kan nævnes flest lamsange på 30 sekunder. Han siger for eksempel 2, du siger 3, og så en af jer kalder den anden out i en løgn, og så skal personen nævne lige så mange. Så den, der taber, ja, så får en anden point. Er I klar på den? Altså Rasmus, han sagde, at han kunne nævne 10, han nævnte 9, så han tabte lige. Bro, det kan du godt. Slå lige ralle. Men du ved, at når man er on the spot, så bliver man helt Ja. Ja. Du ser sort. Skal vi lægge en 8? Den er god. Ja, hvor meget sagde Sønder? Han sagde 6-7 stykker. Hvor meget sagde Sønder? Han sagde 9, ikke? Han sagde 10, han kunne nævne 10, men han nævnte 9. Okay. Jeg siger, du kan nævne 10, bror. Ja, lad os gøre Jeg har det. Sæt tiden på. Så 10 stykker? Ja, 10 stykker. Er du klar? Lad være med det der. Okay. Så nævn så mange Siva-sange, du kan nævne på 30 sekunder. Ja, okay. Og vi begynder om 3, 2, 1, nu! Tier, Trabajo, Milano Step, Rewinder, 100%, Græsset Grønnere, Ja. Toer ved Søerne, Hovedol, 2 tilbage. ej, hvor fuck Og du har 15 sekunder. Æstetisk, Ja. Stable, Ja. der er også mange features på. Så tager vi en tur, vi tager en... Du har den, bror. Du har den. Ja, tak. Ja, tak. Han har styr. Han ikke lige lave rekorden her. Rekord. Nej, du gjorde det på under 2 sekunder, bror. Skud. Du Og er ja, ikke det langt, hva'? skud. Du har ikke til at på sjovt. Nej, det er rigtigt. Shababs, brother. Altid god energi. Ja, tak. Men jeg er stadig sur på, at jeg ikke var med i FIFA-turneringen. Men hey, Vi laver en sæson 2 FIFA-turnering. Om 200.000 kroner, vi ses. så noget der. 200 lapper. Ja, Shababs, så vi snakker om, vi skulle prøve at få Lams og Sivas til lige at snakke, og lige få sådan noget pre-match interview. Og Allah, Shababs, de har tid. Og vi har legenderne Lams og Sivas. Kom, Shababs, kom, sæt jer. Tusind tak, bror. Tusind spejl. Legender. I snakker lige i den her, Shababs, så vi skifter bare lige. Der er jo mange, der har tænkt, har de beef, har de alle mulige ting og sådan noget, når man laver sådan noget soundclash. Hvad er følelsen? Altså, følelsen er god, men først og fremmest så er det respekt jo. Du ved, fuld respekt for hinanden, og det vi laver, det vi har gjort, du ved, så det er fedt. Det er noget nyt for os også, tror jeg, at det der med, at lige pludselig så er man toe-to-toe-agtig. Men først og fremmest, så er det respekt. Hvor lang tid arbejder du på det her nu? Er det bare et par dage, eller har I øvet det en uge, eller hvordan er det ledes? Altså, vi fik det jo at vide sådan der for 6 måneder siden eller sådan noget. Ja. Men den sidste uge har vi sådan der øvet ihærdigt og ligesom sat showet op og alt det der. Og det har været syg proces sådan der. Sjovt. Fordi det er også nyt for os sådan der, hvordan man skal afvikle alle de der ting. Sådan, at han starter og så der. Du ved, sådan, det er meget sjovt. Du ved, der er rigtig mange, der snakker om matchuppet. Du ved, jer to, ikke? Der er mange, der snakker om matchuppet, jer to mod hinanden og sådan noget. Hvordan synes I selv, valget har været? Synes I, at det er korrekt, at du ved, tænker selv, det giver mening, eller hvad er følelsen omkring det? Jeg vil sige, at jeg synes, det er fedt, at det på en eller anden måde også symboliserer to tider på en eller anden måde. Og flere generationer. Det åbner op for, at der er et meget større publikum, der kan tabe ind i det her. Og jeg er jo selv vokset op på rigtig meget Sivas musik, så for mig er det fedt. Og så sideløbende har vi lavet ting sammen også. Og sådan. Så jeg synes, der er noget sygt ved, at det spænder så bredt og så langt i tid-agtigt. Er der en surprise i dag? Hvad er en, folk ikke forventer i dag? Altså, surprisen er jo både
de der takeover-runder, det var meget griner, hvordan han har ligesom flippet vores sang og omvendt. Men den der remix-runde er også meget griner, synes jeg. Fordi der er meget, ja, der sker bare meget. Der sker nogle syge ting i begge sider, så det bliver meget grinerende. Ja, jeg tror, det bliver fedt. Ja. Også det der cover. Jeg synes også, det der cover. Det bliver grinerne. I er meget hype. Det er også bare det sygt. Jeg har den her samtale med jer nu. Jeg ved slet ikke, hvad der sker. Men jeg har hørt lidt nogle øver her der. Jeg ved ikke, om det var DJ'en eller om det var jer. Men i forhold til surprise-gæster. Altså, jeg ved ikke, hvem det er. I må også gerne sige, det er lige meget. Det bliver lagt ud efter. Men hvem har I valgt som surprise-gæster? Hvad er movien der? Hvorfor har I valgt den person? Ja, nu er det jo showet, jeg spiller på det tidspunkt. Ja. Det er først i morgen, det kommer ud der. Jeg har taget Artit med. Ja. Vil Arno steppe? Nej, faktisk ikke. Vi spiller Hvor fuck er min drink hen? Okay, som selvfølgelig. Ja, hvad kan man sige? En af vores mest ikoniske sange måske. Men jeg synes bare, at det var ligesom et meget godt billede på min rejse, at hvis jeg skulle hive en med, så er det Artit. Så er der måske nogen, der vil sige, at det ikke er den største overraskelse, eller sådan, men det føles som det rigtige valg. Ja, selvfølgelig. Proces, ja. Du ved, surprise guest, man kan også tænke, når man tager lige en upcoming et eller andet, men Artit, det giver jo mening, 100%. Hvad med dig, bror? Hvad har du taget med? Og jeg er helt enig i, hvad Lams siger. Det er også bare, du ved, jeg føler også, da han sagde, at det var Artit, synes jeg også bare, det gav totalt god mening. Også, du ved, jeg har jo valgt Hans Philip. Jeg har jo været på en lang rejse med Hans Philip også. Altså, vi har været på tur sammen, og vi har lavet så meget musik sammen og så videre. Det går også meget tilbage, ikke? Ja, og han var også fra den tid, hvor vi alle sammen ligesom var i gang. Så der synes jeg også igen det der med, at hvor stor en tidsperiode det spænder over, at du så har Hans med, og jeg har Artit med. Det er igen noget, der ligesom viser de der to perioder i dansk rap, eller hvad man siger, ikke? Så det er rigtig fedt. Men en ting jeg også tænker på, også med det her matchup, ikke? Jeg kunne selv huske, at jeg skulle streame, og jeg var på dit hold, og jeg skulle lave rammer og alt det der, ikke? Men jeg så det, tak. Han gad ikke at sige hej til mig. Nej, men det var sådan der. Der er også det spændende perspektiv af, ikke fordi jeg lavede den der, I inspirerede hende, men det er jo også lidt jo. Du startede det hele, du kører meget nu, og du ved. Men kigger stadig lidt på hinandens lyd og tænker, okay, hvordan kan man genskabe eller skabe noget, det den anden har lavet, for eksempel, ikke? Hvilken sang, som hinanden har lavet, ikke? Hvem ville I ønske, hvilken sang af hinanden havde I ønsket, I har lavet, for eksempel? Hvilken af mine sang, Sivas-sang, havde du ønsket at lave? Og hvilken af mine sang har du ønsket at lave? Jeg tror, altså jeg elsker rigtig meget af det musik. Der er mange af hans sange, hvor jeg tænker, far, ligesom, jeg gad godt ligesom have tænkt på det der, eller så. Men altså, jeg kan rigtig godt lide, altså Skøl kan jeg rigtig godt lide bare energien. Så jeg elsker den der energi. Du ved, fordi jeg elsker, du ved, jeg elskede sådan Futures bangers dengang, når han lavede det der Tony Montana, og det der bangers. Jeg føler, Skøl har den der energi fra dengang, men på en helt ny, du ved, den nye lyd-agtige. Så da jeg hørte Skøl, så var jeg sådan, shit, det er en sindssyg banger. Men hvad tænker du, bror? Ja. Ja, det er svært at vælge et nummer. Altså, jeg er jo vokset op på meget af hans musik, eller al hans musik blandt andet. Så der er mange sange, der betyder noget. Altså, det er også før musik var noget for mig. Altså, det der med at lave musik, dengang jeg bare lyttede til det. Men hvis jeg skal vælge en... Altså, jeg har altid været kæmpe fan af Københavner. Så det har altid været en af mine... Københavner? Ja. Ja, så det... Ja, vi ses. Så jeg tror, hvis jeg skulle sige et track, hvis jeg kun må vælge et, så er det den, men jeg kunne blive ved. Jeg kunne blive ved med at lave tracks, du ved. Men hvis jeg må vælge en, så er det den. Stabil. Og så Walter, bror Shababs, det sidste spørgsmål tilbage. Hvem tager den i dag? Det er det store spørgsmål, ikke? Så ærligt talt, altså, du ved, jeg synes sådan der, det ligger selvfølgelig op til, at Lams, han tager den, fordi det, måske, han er mere sådan der, det er lige nu, forstår du? Men jeg skal nok give dig kamp til streng. Ja, det er ikke et tvivl om. Det er ikke, der er flere gange, hvor vi har stået til øveren, du ved, og så når du spiller nogle af dine tracks, så er det der, shit. Er det den nu, ikke? Ja. Og så lige sidste spørgsmål, jeg kommer i tanke om.
Når I hører hinandens sange på, du ved, når I øver, har man så tænkt, jeg skal lægge den her, så jeg vinder over ham i den her runde, og har man lagt den? Nej, for det er ikke sådan, vi har gjort det. Tingene har lidt mere været forholdsvis låste, før vi stod i en øver, du ved. Så har vi måske... Vi har gjort nogle småting i fællesskab, men derfor at få showet til at spille. Jeg synes, altså... Selvom at, folk tror, at det er sådan noget, at vi har gemt vores setlister fra hinanden og sådan, men vi har været meget det der åbne over for hinanden i hver runde, sådan, hvad skal vi spille, hvad giver mening energimæssigt og det der. Ja. Og så er setlisten bare blevet sindssyg. Præcis, for det er et clash, men jeg tror også, det har bare været vigtigt for os begge to, at det er en fed aften. Ja, og præcis. Præcis, at publikum kommer og nyder det. Ja, præcis. Orale. Tak for det, bror. Tak. Vi har